Hej med jer. I den kommende weekend, lørdag den 17. og søndag den 18. december, der får vi Community Weekend, så alle Community Dage, vi har haft i løbet af 22, de kommer tilbage i løbet af weekenden, og alle Pokémon, vi har haft som Community Dag i 21, så altså sidste år, de kommer i Raids og i Æg, og alle angrebene, alle sammen, både sidste år og i år, kommer tilbage, og I kan lave dem her i weekenden fra 9 morgen til 9 aften, både lørdag og søndag. Med undtagelse af Ursa Luna, det skal være eftermiddag, så altså fra 2 til 9 begge dage, ikke fra 9 til 9. For det skal jo trods alt være sent nok på dagen til at være måne, fordi det er en måne-Pokémon. Ja, nå, og ikke nok på det. Vi skal selvfølgelig gennemgå nyhederne. Vi har fået en masse bonuser, vi har fået dem alle sammen. Og så har jeg lavet et billede, en grafik, så vi kan snakke om, hvad for nogle Pokémon, der er mest relevante at få udviklet her i weekenden. Men lad os lige tage en ting ad gangen. Så vi har fået alle bonusser, alle sammen, som vi plejer at få til Community Day, en af dem på skift. Vi har bare fået gang 2 i stedet for gang 3, som det plejer at være, når vi har en af dem ad gangen. Så vi har dobbelt XP, vi har dobbelt Stardust, vi har dobbelt Candy, vi har dobbelt så hurtigt, vi klikker æg. Det er super duper, og så har vi selvfølgelig de sædvanlige bonusser, siden vi har fået skrumpet de 6 timer ind til de 3 timer, så vi har dobbelt chance for XL Candy for level 31 og højere, hvor XL er sat til. Vi har 3 timers lumoduler, vi har 3 timers incense, vi har 2 special trades, og vi har halv pris, jeg kan ikke lave en halv med hænderne, halv pris på Stardust, når det kommer til at bytte fra 2 om eftermiddagen til 9 om aftenen. Så der står faktisk, tror jeg også, jo, byttehandleren var faktisk også fra 9 morgen til 9 aften. Det er det samme som angrebene, der bliver tændt for alle de her Community Day angreb. Og de har delt den op sådan, at lørdag den 17. december fra 2 til 5, der er de her Pokémon, der spawner over det hele og med større shiny chance. Så søndag, der har vi den anden halvdel af de Pokémon, vi har haft. Dem her, der spawner fra 2 til 5 om eftermiddagen med større shiny chance. Men jeg går ud fra, at også uden for tidsrummet, altså fra 2 til 5, det vil sige fra 5 til 9, hvis de gør som nogle af de andre gange, så spawner der stadig Community Day Pokémon om aftenen. Og det så bliver så med mindre shiny chance, går ud fra, men stadig en lille smule større shiny chance. Der står ikke noget om det, jeg har kigget nyheden igennem en gang, at de fortsætter med at lave Community Spawns hele weekenden, men eftersom at angrebene bliver aktiveret, så du kan udvikle og få alle Community Day-angrebene fra 9 morgen til 9 aften, så går jeg næsten ud fra, at de har tændt for Community Weekend 9 morgen til 9 aften, så måske du kan fange nogle af de her Pokémon sådan lidt blandet uden fra 14 til 17, hvis du har lyst til at være tidligt op i frostvejr og spille, og har lyst til at være sent op i frostvejr, og solen går ned. Det ved jeg ikke, hvor praktisk det er lige sådan i vores tidszone, når vi har en rimelig hård vinter efterhånden. Men der er i hvert fald mulighed, tror jeg, for at kunne gå nogle sene aftenture, og jeg går meget stærkt ud fra, at der spawner nogle, sikkert en kæmpe blanding af de her forskellige Community Day Pokémon uden for tidsrummet. Men ellers så er det selvfølgelig fra 2 til 5, der er det vigtigste tidspunkt, for der har vi alle de her mange bonusser, vi har alle shinies, vi vælter i, og du skal bare have en masse XL Candy, det er jo selvfølgelig også dobblet fra 2 til 5. Jeps. Ellers så sidste års Pokémon, det er dem her, det er dem, vi havde Community Day i sidste år. Og dem kan du få i Raids, eller du kan få dem i æg. Det skal selvfølgelig lige nævnes, at det er nye æg, du har samlet op i løbet af weekenden. Det er heldigvis to købmøres æg, så chancen for, at du kan nå at klække dem, er ret store, specielt fordi det går dobbelt så stærkt, så du skal kun gå 1 km. Men du skal jo have klækket nogle æg, du har i forvejen, for at du har plads til de nye æg, og så kan du få Community Day Pokémon fra sidste år og klække dem lynhurtigt. Så jeg vil anbefale bare at få klikket en hel masse æg. Måske faktisk få sat ægene over i starten af Community Day lørdag, og så vi kan nå at klikke alle jeres æg, og så kan I bare samle en masse æg og give den gas med de nye æg om søndag. For jeg regner ikke med, de fleste der kan nå at gå, ved ikke, 10 km. Nå nej, de dobler den op, så 5 km og 6 km for de længste æg, hvis du starter dem om lørdagen klokken efter 14. Så kan de fleste der kan nok nå at klikke alle æggene om lørdagen, og så kan I klikke en hel masse Community Day æg fra sidste år om søndagen. Så det tror jeg nok faktisk er fokus. Ja. Så vi skal selvfølgelig fange en masse Pokémon, men det skal også klikke en masse æg, tømme jeres æg stille og roligt her om lørdagen, og så kan I få en Community Day æg om søndagen. Hvis I ikke kan nå at tømme alle jeres æg, så bare i det mindste klik sådan 2 æg eller sådan andet. Og så når I får de nye æg,
Så få sat de to ord, eller bare en af dem over ad gangen, og så husk at sætte en ny æg på hver kilometer, fordi så klikker to af ægget, så kan I få nogle fra sidste år. Hvis der er nogle af dem fra sidste år, I manglede. Og der er nogle af dem, der er ret vigtige. Den ene af dem er Gibbel for eksempel. Men vi skal jo snakke om, hvorfor nogle der er vigtige, når jeg finder min grafik frem lige med et øjeblik. Men alle angrebene, der er sat til, de bliver gennemgået sådan her en af gangen. Jeg siger dem bare lige hurtigt, og så snakker vi om dem, når jeg får den her tierliste frem om et øjeblik. Så Venusaur med Frenzy Plant kommer frem, selvom det er en classic. Så det er super fan af, at den kommer tilbage her i weekenden. Vi har begge versioner af Sandslash, der har fået deres specielle angreb, som normalt har fået Night Slash. Alolan har fået Shadow Claw. Machamp for Payback. Alolan Golem for Rollout. Vi har alle vores Evolutions for sidste år. Vaporeon, Scald, Jolteon, Zapcannon, Flareon, Superpower, Espeon, Shadow Ball, Umbreon, Psychic, Livion, Bullet Seed, Glaceon, Waterpulse og Sylveon, Psyshock. Og så skal vi lige, trække vejret. Det var mange ting samtidig. Super godt. Og så står der, at Eevees får Last Resort. Jeg er en lille smule ærgerlig over, at vi ikke kan få Last Resort på for eksempel Umbreon. Men det kan være, at det kommer på et andet tidspunkt. For det er også super duper vigtigt at have det på en Umbreon i PvP. Men Psychic er også cool. Det skal vi også snakke lidt om. Dragonite får Draco Meteor, så den classic kommer tilbage. Jumpluff, Acrobatics, Swampert får Hydro Cannon. Så endnu en mulighed for at få Hydro Cannon. Det kunne vi også til Mega Raid Dance, så det er... Det er super duper fedt. Jeg håber ikke snart, at der er nogen af jer, der mangler en Swampert med Hydro Cannon, ellers så skal jeg gøre noget ved det i weekenden. Altaria får Moonblast, Warwind får både Icicle, Spear og Powder Snow. Det er super godt med nogle af de her dobbelte nogle her. Staraptor får Gust, hvilket er ligegyldigt, men det er, hvad vi snakker om. Det skal nok snakke om. Luxray får Psychic Fangs, Roserade får os to, får Bullet Seed, og den får Weatherball Fire. Let's go. Hvad står der her? Og det står bare det samme. Okay, den er bare skrevet det bedste på samme tekst. Sådan, der er ikke nogen bullet seed fire. Det er bare sjovt, de har skrevet ind først. Men okay, det er samme. Jeg ville have skrevet bullet seed øverst. Altså, det er blad øverst og ild nedunder. Men det er bare for at forvirre mig at gå ud fra, den tekst er skrevet sådan. Garchomp for Earth Power. Super vigtigt fra sidste år. Dusk Noir, Shadow Ball, Superior Frenzy Plant, Emboar, Blast Burn, Samurott, Hydro Cannon. Hvor mange angreb er der lige? Og det er også sidste år selvfølgelig. Gigalith, Meteor Beam, Chandelure, Poltergeist, High Dragon, Brutal Swing, Talon, Flame, Incinerate, Beware, Drain Punch, Obstagoon, Obstruct og Ursa Luna får, hvad hedder det hele taget, High Horsepower. Den forsvandt i teksten. Men der står her, det er vigtigt, de sagde det også i starten af videoen, at I ikke udvikler den om morgenen, for der virker det ikke. Det er kun aktiveret fra 2 om eftermiddagen, og så til klokken 6 om morgenen, for der er morgen om lørdagen. Og så igen fra søndag, 2 eftermiddag, til 9 om aftenen. Så det virker den ikke fra til 6 om morgenen. Så det er vigtigt, at de udvikler eftermiddag til aften, hvis I vil have Ursa Luna, og ikke om morgenen, og helst ikke for sent om søndagen. Så rører den. Jeps. Så udvikle, hvis I har en god Ursa Luna, hvis I får en rigtig god en, så får udviklet den ret hurtigt efter Community Day. Så få tjekket jeres Teddy Ursa, I fanger på dagen, og nogle af dem, I har liggende. Få tjekket dem med det samme, når I er færdige med at fange de her 3 timer, så ikke I får udviklet den på et forkert tidspunkt, så skal I ikke tænke mere over det. Jeps, du har masser af opmærksomhed på Ursa Luna. Godt. Rækkefølge. Den her. I så den i starten af videoen, så hvis I kun lige vil have billeder, og det er det, I skulle, så har I selvfølgelig allerede screenshotet og slukket videoen. Men dem af jer, der gerne vil have et par kommentarer, så har jeg en tierliste her med dem, I rent faktisk skal tænke på. Hvis vi skal have en meget, meget kort liste, og hvis I bare vil have nogle hurtige stikord, så kan jeg starte med at gøre sådan her og sige, bum, det her, det er dem, I skal tænke på. Altså, og hvis ikke I tænker på PvP, så er det dem her, I skal tænke på. Og det er det. Det kan være en meget, meget hurtig community day weekend, det her video. Fordi vi har fået Venusaur Classic tilbage, hvilket er super fint at inkludere den i en community weekend. Vi har fået Swampert med Hydro Cannon tilbage, og vi har fået Garchomp med Earth Power tilbage. Så det er super duper nice. Hvis I skal forberede jer til de her 3 vigtigste Pokémon i weekenden, så vil jeg meget stærkt anbefale jer, at I får lucky traded, eller i hvert fald bare traded jer til en masse gibbel, så I kan lave nogle fede Garchomps i weekenden. For umiddelbart, at det er den, vi sådan lige nu her ikke rigtig har haft adgang til i et stykke tid. Jeg tænker, at de fleste af jer har lige fået nogle gode Swamperts til Raid Day, og der var en god del af jer, der kom tilbage og gav den gas til Bulbasaur Community Day Classic. Så jeg tænker, at de fleste af jer har styr på de 2 første, men hvis ikke I har, for søren, for byttet, for lucky traded, for at fanget et par stykker, her i weekenden, der står de halvsjældne, de 3 Classic, så det er de 2 her, plus Dragonite.
De tre her, de er sådan lidt halvsjældne i det vilde, når du skal fange de små af dem, så det skal I sandsynligvis bytte jer til, hvis I ikke har nogle rigtig, rigtig gode i forvejen. Ja, ellers så har vi tier A her. Det er min, min PvP-liste. Så altså, dem af der spiller PvP, der er det her nogle ret vigtige Pokémon. Umbreon er super tanky, Psychic er godt imod kamptyper. Sylveon er også en okay tanky, den har Charm jo, og så Psyshock er det billigste angreb, du kan få. Så det er vigtigt at have et billigt angreb, når Charm ikke laver særlig meget energi. Altaria er rigtig god i Great League. Wolverine er rigtig god i både Great League og Ultra League. Roselia er ikke sådan blandt de bedste, men stadig utrolig hurtig med, med Bullet Seed og... Weatherball, jeg kunne ikke huske, hvad det hed. Weatherball, Fire Weatherball. Du kan også fjerne Bullet Seed og give den Poison Jab, hvis du hellere vil have et giftangreb på den i stedet for. Superior er en rimelig tanky og faktisk okay græstype Pokémon, der også har et Aerial Ace, som er en flyvetype ekstra angreb. Hvis du har lyst til at bruge en kamptype eller en insekttype på dig, så kan du faktisk slå en lille smule igen. Talonflame har været rigtig god i PvP utrolig lang tid, og den går ikke nogen steder. Den er stadig rigtig stærk, den slår stadig rigtig hårdt. Den er bare lidt svær at spille med, når den har Incinerate. Obstagoon med Obstruct. Ikke super duper vigtigt angreb at bruge. Oftest har du bare en Night Slash og så et eller andet hårdt slående angreb. Det kan være Hyper Beam eller Gunkshot. Du kan også køre Night Slash og Cross Chop, hvis du gerne bare vil have de to billige angreb. Men den er rigtig, rigtig god, så det bliver simpelthen nødt til at smide mig op i toppen, for de er simpelthen så vigtige for PvP dem her. Tier B, det er, som jeg har skrevet ude i siden, det er nogle rigtig gode Pokémon. Det er et rigtig dårligt angreb, så det er ikke særlig vigtigt at få udviklet dem i weekenden. Men, det er super vigtigt at få lavet noget candy og se, om vi kan finde en god app her i weekenden. Jeg har lavet nogle trades, og lavet nogle lucky trades, for de er rigtig gode i raids alle sammen. De fleste af dem er også gode til PvP, de er også gode til at banke Team Rocket med. Så for sådan, få lavet en masse candy, men jeg tror ikke, jeg behøver at udvikle dem sådan rigtig, mindre jeg har lyst til at gøre det. Og det er faktisk næsten det samme tema med alle de andre Pokémon hernede af. Altså angrebene er ikke super duper vigtige, men i hvilken grad de sådan er stærke og gode for candy til, er derfor, de har fået de forskellige bogstaver. Jeg er tæt på, at jeg ikke engang gider at snakke om de andre. Ursulunaen er super ærgerlig over, ikke har fået Shadow Claw som hurtig angreb, så har den været virkelig, virkelig stærk med High Horsepower, fordi det er et rigtig godt jordangreb. Den har bare ikke fået et rigtig godt hurtigt angreb. Så jordangreb, hurtigt angreb, ja, det hurtige angrebet, der bruger du tackle på Ursulunaen, hvilket ikke er optimalt. Havde du haft Shadow Claw eller Mud Shot eller et eller andet, så kunne du være rigtig, rigtig stærk med Ursulunaen. Vi håber virkelig, at den får noget angreb i fremtiden. Så jeg kunne lige så godt have sat den ned i næsten bare nej, for den er blevet lidt ærgerlig. Men jeg håber virkelig, den får et bedre angreb i fremtiden, for den er jo altså potentiale til 4.000 CP Pokémon med XL Candy. Den kommer godt deropad, den er rigtig stærk, hvis bare den havde fået nogle rigtige angreb. Ja, sådan er det. Ellers så er det her nogle Pokémon, du ikke ser særligt tit i PvP. Du ser aldrig rigtig Espeon i PvP, men den er sådan en rigtig god, billig Psychic-type angriber. Du skal ikke rigtig bruge Shadow Ball til noget. Alle de her angreb, de Pokémon hernede har fået, jeg tror, jeg har set dem to gange. En gang måske kun i PvP. Jeg ser mig aldrig rigtig i PvP dem her. Men der er mulighed for at kunne få noget godt candy til nogle EVs for eksempel, og lave nogle også billige raid-angriber, hvis ikke du har adgang til de her rigtig, rigtig gode vand-Pokémon, som for eksempel Swampert, eller nogle gode ild-Pokémon, som for eksempel noget Blaziken, som for eksempel noget Moltres, hvad har vi ellers? Chandelure selvfølgelig. Jeg har nogle stærke nogle efterhånden. Så ja. Og så havde jeg i bunden bare nej. Det var også min kommentar. Bare nej til dem her. Det er ligegyldigt, det angreb. Du bruger ikke rigtig Pokémon her til noget. Og princippet fortjener bjørnen ikke at få F'et, men der var ikke rigtig noget andet. F, den var lyserød, så det matchede F'et, så vi smed bjørnen ned i bunden og sagt. Drain Punch er egentlig meget sjovt at spille med. Det er bare ikke et særligt brugbart angreb. Så ja, det var det fra min Community Weekend Guide. Jeg håber, I får en rigtig, rigtig god weekend. Hov, jeg har ikke fortalt, hvor jeg spiller hen. Min plan er at spille i Solgårdsparken til Strøby Ed begge dage fra 14 til 17. I skal selvfølgelig være ganske velkommen til at komme forbi. Ja, hvis I synes, det var godt med en guide-video, stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Ellers så vil jeg sætte pris på, hvis I kommer en tur ind forbi livestream twitch.tv/gojesper. Eller hvis I tjekker playlisten ud med Pokémon Scarlet, der er på stykker af, der ikke har set den endnu. Og jeg skal arbejde på at lave nogle flere. Jeg tror, der er en 3-4 stykker lige nu. Der skal nok komme nogle flere. I må have en rigtig god dag. I må have en rigtig god community weekend. Og vi ses i næste video. Hej med jer.